ser da spøjst ud derovre. Det er Sjus Langsen. Kan du lukke os ind? Blod. Det er Sjus Langsen, der er. Sjus Langsen kører hver dag på gaden i København for at hjælpe de allermest udsatte. Hvornår har du taget kokain? Den særlige ambulance er bindeled mellem hospital og social indsats. Shit. Og den eneste af sin slags i Danmark. Jeg skal være ærlig overfor dig, der er uboligt nu. Det er sgu ham, der har smidt tingene ud, du. Af vinduet. Hvad fanden sker der her? Vi får en melding til en person, som har været over at besøge sin far i den anden ende af landet. Faren og sønnen er gået fra hinanden i en eller anden form for strid, uvenskab. Der er i hvert fald sket nogle ting. Sønnen er taget hjem af, og faren bliver bekymret for sin søn, fordi at han egentlig fremstår psykisk dårlig. Shit. Fuldstændig sindssygt. Ja. Hvorfor har han smadret vinduet? Han er jo inde i lejligheden. Han kan ikke komme op på andre måder. Det er ikke sparket. Det kan du ikke, nej. Det er en sikkerhedsdør. Det ser ikke godt ud, det her gør. Lejligheden, den fremstår fuldstændig ubolig. Og så ser vi jo en altandør, som er fuldstændig smadret, og der er glasskår alle vejen. Hej. Må vi forstyrre et øjeblik? Vi er fra Sjus Langsen. I speak in London. He was here. He's coming in. He's into your apartment? Yeah, he's comes out. He's a fenêtre. Yeah. He jumped down. Yeah, he, wow. He's there. Yeah. Overboen fortæller, at hans underbo og klokken 1 om natten har banket på op ved ham. For at ville ind i hans lejlighed, og overboen er sådan en lille bit smule tilbageholdt med at lukke manden ind, men lukker ham ind. Og det, det egentlig viser sig, det er, at manden han vil over til overboens altandør, og den åbner han, og derover der vælger manden at hoppe fra fjerde sal og ned på hans egen altan på tredje. Han er vild, mand. Han er mere syg, end jeg tror. Hvad er der sker? Jeg tænker, det lyder jo fuldstændig vanvittigt. Enten så er man påvirket, eller også så har man det rigtig psykisk dårligt. Det er jo vildt farligt at hoppe fra en fjerde sal i en bebyggelse og så ned på sin egen altan på tredje. Det kan jo gå grueligt galt. Han lyder virkelig, virkelig som en, der skal hjælpe ham her. Han er en større gut. Ja, okay. Så da vi står der tænker vi, at vi bliver i hvert fald nødt til at forhøre os forskellige steder. Er manden indbragt nogle steder? Og det er det første, vi går i gang med at undersøge. Det vil sige så, at vi har fat i politiet, mens vi er på stedet. Vi har fat i hospitalerne for at finde ud af, er manden i politiets varetægt, eller er manden måske blevet indlagt på nogle af hospitalerne? Og det viser sig, at det er han ikke. Men også det der, at man bare går ud af døren, så lader den stå. Ja, altså, det er sådan, ja, det vidner også bare om, at man er slået. Ja, der er ikke noget, omtanke, der er ikke noget tanke om, at man vender tilbage. Og min funktion på Sjus Langsen er som sundhedsfaglig medarbejder. Jeg er paramediciner og uddannet i ambulancetjenesten og har kørt ambulance i mange år. Det er paramedicineren. Hvad kan jeg hjælpe dig med? I mit daglige arbejde så er jeg også på 112 som sundhedsfaglig visitator. Og så har jeg noget administration i forhold til Sjus Langsen og er det, der hedder baseansvarlig for Sjus Langsen, så jeg har en rolle i, at den daglige drift fungerer på Sjus Langsen også. I 3 minutter? Okay. Det er godt. Der kommer en ambulance ud, og adressen skal du lige gentage for mig en gang? Normalt så vil man jo i en ambulance, der skal man have de her borgere til at passe ned i kasserne, i rammerne, hvor vi kan ligesom
få kasserne og rammerne til at passe til borgerne, sådan så at de føler sig mødt på en helt anden måde. Og det er fordi, vi kombinerer både den socialfaglige og den sundhedsfaglige indsats og kender til alle mulige forskellige samarbejdspartnere og muligheder, der er i systemerne. Hej, hej. Socialancen her. Hvad? Jeg har det dårligt. Du har det dårligt? En dårlig dag. Han er meget sådan, rystende og sådan helt op på dupperne og hele tiden på forkant, og man sådan lidt i kampmode. Uden at være ude af regeringen, men han er sådan helt, han er på. Vi skal lige ud i bilen, så skal vi snakke om, hvordan kan vi hjælpe dig bedst. Er du med på den? Er det okay? Men du er tryg nok for os, okay? Ja. Det er godt. Hvis du kommer op og sidder på den her, så er det lige til. Det, der jo ligesom er vigtigt for os, det er jo, hvordan vi kan hjælpe dig bedst. Og vi får så snakket lidt med ham og får en lang historie om, at han har været hjemme hos sin far, hvor han skulle bo i 3 måneder i den anden ende af landet. Og så er der sket en masse ting, noget med en pind, der er blevet slået i jorden med nogle nøgler, og en stemor, som ville forgifte ham med maden, og han ikke rigtig stoler på nogen, og så er der noget med noget bande, nogle bander, der er efter ham. Og, altså, der er mange ting, hvor han kan føle sig forfulgt. Du virker en lille smule anspændt også, ikke? Udover din far, er der så noget, der gør dig nervøs nu? Er ikke nogen efter dig nu, eller? Jeg har det der med madforgiftningsfølelse. I hans virkelighed, der er det jo rigtigt, det her. Men der er for mange ting til, at vi tænker, at det her, det er virkeligt. Han virker for pint. Han virker psykisk for pint. Har du et problem? Nej, fingeren. Du skal lige stikke fingeren ind. Nej, fingeren. Sådan der. Du virker sådan lidt urolig. Det kan jeg godt forstå. Prøv at slappe af i hånden. Du har også en lidt hurtig puls og sådan noget. Det er sådan, det er tegn på, at er det kører det stærkt det hele? Det kører det stærkt det hele, ja. Det, der jo har bekymret os rigtig meget, det er at komme ind til dig til en dør, der står åben, og ser, hvordan din lejlighed ser ud. Og derfor er det rigtig, rigtig fedt, at vi har fundet dig. Jeg kaster med tingene lidt på væggen. Ja. Sådan lidt, og det kan man godt se jo i din lejlighed, ikke også? Ja. Så vi skal have, det skal vi have fundet en løsning på, men vi skal også have fundet en løsning på, hvordan du får det bedre. Og der tænker jeg, altså jeg tror, at både Søren og jeg tænker, at komme over og snakke med en læge vil være rigtig, rigtig godt til at starte. Og så kan vi lige snakke om, hvordan vi kan hjælpe dig videre med din lejlighed bagefter, ikke? Hej Peter! Når jeg ikke kører på socialancen, så arbejder jeg som støttekontaktperson i Københavns Kommune også. Jamen, altså, er det vel? Ja, stille og roligt. Det er godt. Hvordan går det? Stille og roligt, nemt. Okay. Vi hjælper jo som støttekontaktpersoner med mange, mange forskellige artede opgaver. Jeg har så også et netrop meget, så... På dem? Det sagde du, ja. Ja, men så... Jeg tror, der er ikke noget problem med det. Så er ikke noget sprudt nu? Nej, der er ikke nogen sprudt, der er mange år siden, jeg kom til at... Men... I sidste uge kom jeg til at drikke en sprut, men det kan jeg ikke holde til, men så bliver alt på hul. Ja, det gør du. Og Peter, der er jo også det med det, og det har jeg set så rigtig, rigtig mange gange, at du har været indlagt med kramper flere gange, når du har drukket sprut, altså hård sprut, så det er så fedt, du holder dig fra det. Rigtig meget handler om psykisk sygdom, rigtig meget handler om misbrug, rigtig meget handler om at motivere til behandling af den ene eller den anden form, og rigtig meget handler om økonomi. Så opgaverne er meget, meget forskelligartet. Hjemmeplejen vil jo rigtig, rigtig gerne hjælpe dig med at hvad hedder det, få vasket op og få gjort de ting, som du har svært ved, fordi du kun har din ene arm. Ikke? Og det er rigtig fint, at man hele tiden følger med i, hvad er det, der foregår i København? Hvad kommer der af nye tiltag? Hvad har vi af muligheder? Fordi det kan jeg føre med over fra min arbejde som støttekontaktperson, kan jeg føre det med over den viden med over i socialancen. Så kører vi jo ud til den psykiatriske akutmodtagelse og går ind med ham der, hvor han bliver modtaget af en sygeplejerske, som jo går i gang med at interviewe ham og ligesom finde ud af,
hvor er han henne, og, og han skal også tale med en læge, men først og fremmest så skal der lige måles nogle værdier, sådan så at man ved, at han, at det er et psykisk problem. Hvis nu han havde en bragende infektion, eller han havde, var forgiftet, eller altså, der var et eller andet, så skulle han jo over på en somatisk skadestue, før han kommer i psykiatrien. Har du så noget ønske om at blive herude? Det er mere, fordi jeg nu tænker, at socialancen kører. Jeg tænker mig en dag, eller lige sove. Ja. Mm. Okay. Hvis jeg kan få et sted. Prøv at snakke med. Få en læge ind over, ikke? Du snakker med en læge, så. Så ligger vi en plan derfra. Mm-hmm. De finder jo så ud af, at han er, at det er psykisk, og tænker, at så kommer han ind og får lov til at overnatte ind på psykiatrisk modtagelse og får noget behandling. Det viser sig jo, at hans far er kommet i dag med hans ting. Så lige pludselig står vi jo også og egentlig har nogle nøgler. Han i tale sætter også, at han håber ikke, at der er nogen, der kommer ind i hans lejlighed, mens han ikke er hjemme. Han er i det hele taget angst for, skulle der være nogen, der går ind til ham? Skulle der være nogen, der gør et eller andet i hans hjem, mens han ikke er hjemme? Vi låser din lejlighed, og så kommer vi tilbage og afleverer nøgler til dig. Aftale? Ja. Yes. Og det gør vi... Det gør vi med det samme. Søren, det jeg tænker, det er, at vi skal på en eller anden måde bare lige have gardinet for, så det i hvert fald ikke blæser ind her, hvor det hele er smadret. Når vi står i den situation, vi står i i dag, jamen, så har vi jo en mand, som der skal tages af i det sundhedsfaglige system. Ingen tvivl om det. Han skal have hjælp. Men vi står også med en mand, som jo bor i en lejlighed, som er ubolig, og derfor så skal vi have sat et kæmpe værk i gang. I mandens lejlighed, der skal laves det, der hedder en social rengøring. Der skal noget hjælp til igennem boligselskabet, så der kan blive skiftet vinduer de steder, hvor de er smadret. Så får den til at skytte op af det. Ja, lige præcis sådan der. Der er en stor opgave i det for mig som socialfaglig medarbejder, at få aktiveret de rigtige i kommunen til at komme og tage fat nu her efterfølgende. Men det er jo også det, som han sagde, jeg har jo ødelagt alt i lejligheden, jeg har kastet med alle tingene. Ja. Altså alt er jo smadret jo. Ja, det er sgu, det er trist. Det er godt nok trist. Det er det altså. Ja. Ja. Vi lukker af. Så har vi fået lukket af. Så er der lukket af, og der er låst. Pas rigtig godt på dig selv. Vi sætter det i gang, så vi går ud. Er det den der, vi laver? Pas godt på dig selv, ikke? Kortet siger, at det skulle være her. En socialrådgiver, der er ved patienten, han siger, at det er under viadukten nede ved Ørnevej. Har I fået det ud? Jeg har opdateret det. Yes. Eller hvordan? Vi prøver at se, om vi kan finde det, ellers så lader vi være. Ja. Eller noget. Det er bare jo. Ja, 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 ja. Det er fint. Ja. Hej. Det er Tira. Okay. Ej, du er kold. Ja, præcis. Der er blevet lidt. Det kan godt være, du lige skal også, Søren. Ja. Vent lidt. Ja. Tag fat i mig. Min kollega kommer lige at tage fat også, ikke? Og så rejser du dig bare op. 1, 2, 3, kom. Hop. Sådan der. Sådan der. De er nok stive, de ben der. Åh, satan, hvad nå? Ja, hva? Ej, hva? Vi holder lige ved dig. Det kan jeg ikke. Du kan ikke gå? Nej, det kan ikke. Så prøver du at rette dig op en gang, så du kan lige stille dig over og støtte dig op af muren, så henter jeg bilen. Ja, ja, ja. Ja, så støtte dig op af muren, så henter jeg lige bilen. Der møder os jo en ældre mand, som har relativt svært ved sådan at redegøre for, hvorfor han er på Nørrebro station. Der møder os en ældre mand, som jeg vurderer har siddet der relativt længe. Han er rigtig, rigtig, rigtig kold. Det går ud. Ja. Se op. Prøv at kigge op en gang.
Og så skal du over på det hvide tæppe og sidde. Lidt linetrin mere inden. Jeg tager det igen. Ja, det er flot. Det er flot. Og lige nu, der er det jo ligesom om, du har det svært ved at tage vare på dig selv, ikke også? Er det ikke rigtigt? Har du ondt i hoften? Ja. Ja. Har du været faldet i dag? Eller har nej, du... jeg er ikke faldet. Nej. Har du altid ondt i hoften? Nej. Så hvornår er det kommet med hoften? Nu. Det er kommet i dag. Ej, drenge, smid mig ud herfra. Vi kan ikke smide dig ud. Vel? Du kan ikke gå. Du kan ikke stå på benene, jo. Det er der, du har ondt. Lige der, ikke? Ja, det er lige deroppe ved lårbenshalsen. Hvad er der sket? Jeg er ikke faldet. Nej, men kan du huske alt, hvad der er sket? Ja. Ja. Og du er ikke faldet? Nej. Nej. Men vi er simpelthen nødt til at køre dig en tur på skadestuen for at kigge på den hofte der. Du skal ikke gå og have ondt i hoften. Vi kan jo se, at du kan ikke gå. Du har smerter, du kan ikke gå. Det er ikke noget piv-piv, kommer. Nej, det ved jeg godt. Du har ikke noget piv-piv, og det er derfor, jeg tager det alvorligt. Hvad hedder du? Jeg hedder Søren. Søren, vi ja. Gør det bedst, vi kan. Skal vi ikke det? En tur på skadestuen? Nej. Hvad vil du så? Ringe sådan en taxa skæv. Lige nu. Der kan du ikke stå på benen. Du kan ikke stå. Du kan ikke gå. Skal vi gøre det? Ja. Det er godt. Det er jer der, Bob. Ja, fedt. Lige ved du hvad? Du så giver vi hinanden hånd på den der, du. Så kører vi en tur over på skadestuen. Jeg tænker, om du vil op og ligge, fordi vi kommer alligevel til at køre dig ind på den her. Ved du det? Nej, jeg bliver sådan her. Okay. Vi bliver enige om, at han kan ikke gå ind, så vi får ham lagt op på vores borger, og så kører han på borgeren ind. Og det er ret tydeligt, at vi kommer ud og kommer noget lys på, at så ser vi så, at der bliver bestyrket i min mistanke om hans hofte, at hans venstre ben er cirka 5 cm forkortet i forhold til det højre. Det er også, at benet er ude og roteret. Og det er sådan en klassisk tegn på, at der er en brækket hofte. Og så lige et varmt tæppe, for du har siddet udendørs jo. Og hvor længe sidder udendørs, det vides ikke. Nej. Så vil han blive tilset af en ortopædkirurgisk læge, som træffer beslutning om, hvad der så skal foregå. Og så vil han blive indlagt og få noget smertestillende, og højst sandsynligt så venter der ham i morgen en temmelig lang operation, fordi han skal have en ny hofte. Og tak for hjælpen med. Velbekomme. Pas på dig selv, ikke? Don't do it again. No, no. Never again. Det siger vi også til dig. Never again. Så du venter ud og åbne for os? Hvad med altandøren her? Hej. Jeg rykker lige på. Vi er fra Sjøsolancen. Vi er her jo, fordi at vi har fået et opkald fra politiet.